Fik du debut for Lyngbys første hold. Hvordan var det? Jo, det var selvfølgelig mega, mega fedt at komme ind og få min debut foran alle de fede fans, der var. Og man kan også sige, det er lidt en drengedrøm, når jeg har spillet her, siden jeg var 11-12 år. Og så nu er jeg jo selvfølgelig 17, næsten 18. Det er jo mega fedt at komme ind og få debuten. Fedt. Og 2020 generelt, altså nu er debuten jo selvfølgelig et højdepunkt, men hvordan har 2020 generelt været for dig? Ja, det er jo klart, corona, det har sat stor præg. Det har været lidt svært at ligesom holde formen og træne, mens der har været corona, men så kom vi jo godt i gang her i eftersæsonen med U19, og har haft et helt vildt godt år der. Og så selvfølgelig debuten på førsteholdet, det har jo selvfølgelig også giver mig noget blod på tanden til at komme endnu mere med heroppe. Og nu snakker du selv om blod på tanden, og 2021 kunne måske godt være der, hvor du kom endnu tættere på omkring førsteholdet. Hvad tror du selv om det? Jamen, det er jo det, man går og håber på. Ja, der er selvfølgelig, jeg er første års U19, der er stadig lang tid til, at det er mega vigtigt, men ja, selvfølgelig så håber jeg jo på, at jeg kommer op og får endnu mere spilletid i træningskampe, og så måske også en Superliga-debut på et tidspunkt, må vi lige se. Ja, du har da allerede for nylig fået nogle træningskampe og det ene og det andet, og også scoret et mål. Hvordan var det at score sit første seniormål for Lyngby? Jamen, det er sgu også pisse fedt. Ja, det var så også noget, man har gået og drømt om, ikke? At score målet. Så ja, det var også mega, mega fedt. Fedt, tak skal du have, og godt 2021.